Hej og velkommen til. Vi har en hel butik her fyldt med julegaver, og det er snart jul. Men nu skal I høre, hvad jeg ønsker mig her fra alle det her gode sager her. Der er nemlig kommet nogle rigtig spændende sager, som jeg godt vil have fingre i. Først og fremmest har jeg set mig rigtig lun på den her Trapper lille vadejakke her. Meget, meget tynd jakke, som ikke fylder eller vejer noget som helst. Jeg kommer tit ud på kysten, og så tager jeg min vadejakke på om morgenen, fordi det er koldt, og jeg trænger lige til lidt sikkerhed, for jeg ikke fryser. Og når jeg så kommer godt derudad, så begynder jeg at koge og kampsvede i den her vadejakke. Men jeg tager den ikke af, fordi hvad i alverden skal jeg gøre? Er den her store, lidt tunge vadejakke, jeg har med? Så jeg beholder den egentlig bare på og koger og sveder endnu mere, og så kan det egentlig blive en rigtig ubehagelig omgang. Den her Trapper vadejakke her, den er så let og fin, at jeg tager den på om morgenen, og så er skærmen for vind og vejr, vandtæt selvfølgelig, åndbar og helt muligheden. Men hvis jeg så får det for varmt, så er det bare af med fyren og folde sammen her sådan her, og man kan lige krølle den og rulle den. Og så kan den faktisk ligge nede i min jakke eller min vaderslomme eller om i min taske, og jeg tænker slet ikke over, at jeg har den med. Men jeg har altid en regntæt vadejakke på mig. Det er bare et fedt lille produkt. Det er ikke unikt i den forstand, at man har fået sådan nogle her fra Gore-Tex altid, men de har jo kostet en national formue. Den her koster 599 kroner, så jeg tror faktisk, at jeg ønsker mig, at når min mor, det er lige i budgettet for hende af. Det her, det bliver bare mega godt. Det er selvfølgelig ikke en vintervadejakke, men altså hele sommerhalvåret, så er det her bare rigtig godt at have med sig. Også hvis man går en tur ved Lakseåen. Man ved aldrig, hvornår der kommer en lille his i Regnby. Den her på, så kører vi. Så den håber jeg, at vi får. Men nu skal I prøve at se en anden ting her, som jeg også rigtig godt kunne tænke mig. Det er sådan en skjorte, en tropeskjorte. Jeg kan jo godt lide at rejse lidt til de varme lande og fisk. Og det er blevet meget moderne med sådan nogle meget lette trøjer, som er UV-beskyttet mod sollys og den slags. Men jeg er ligesom en skjorte kind of guy, så jeg elsker skjorter, fordi der er lommer i, og jeg skal bruge nogle lommer til alt mit krimskrams. Mine forfanger, mine linklipper og ting og sager. Men jeg kan godt lide den der fornemmelse af det her lette stof mod kroppen, og man ikke har sådan nogle skjorter og knapper og den slags, når man er nede i varmen. Så her er simpelthen en kombiskjort, hvor man har ærmer i det her lette suplex, men man har skjortedelen med lommerne, med udluftning om i ryggen og den slags. Igen, ikke sådan set noget unikt produkt, det er set før med forskellige navne på, men Trappers version her koster 699 kroner. Det er det halve af, hvad jeg normalt har givet for sådan en skjort her, og det er altså bare et fint produkt. Rigtig, rigtig fint. Men nu skjorter, så er det var jo en varmvandsskjort. Nu skal I se herover. Her har vi lidt i den anden hest. Sådan en her ønsker jeg mig hvert år til jul. Det er en Sims Cold Weather skjorte. Lidt sådan en klassisk skovmandsskjorte udvendig, og så har den fleecefor indvendigt, så jeg kan holde varmen i den. Sims har kørt de her skjorter i, aner det ikke, 10-12 år i forskellige farver, og jeg har altid haft dem, og jeg elsker dem bare. Det her det er den nye farve, blålige her, den har jeg nok set mig lidt lun på. Der er også den grønne her, som også er ny. Jeg er nok mest den blå, med smag og behag. Jeg overvejer så faktisk at købe en i triple eller 4x sådan her, fordi så kan jeg bruge den som telt, og så kan jeg bare flytte ind i den simpelthen, og være i den hele vinteren. De er så skønne. Sådan en ønsker jeg mig i hvert fald, og det gør jeg bare hvert år i den nye farve. Nå. Jamen jeg er åbenbart nået den alder, hvor jeg ønsker mig bløde pakker. Men sådan er det jo. Nu skal I se herovre en gang. Fordi at et par varme merino-sokker, det man er jo nødt til, som når man er over 50, så er man jo nødt til at ønske sig et par sokker. Og man, det er ikke noget at gøre. Og her er der altså bare en 80% Alaska, hedder den sørme endda, merino-sok til en 300 kroner. Man kan holde varmen i vadersne og i gummistøvlerne og det hele. Det er altså bare et ønske, som man aldrig kan få for mange af. Altid en sikker vinder, par varme sokker, og det skal bare være merino-uld, for ellers så kan det være lige meget, når vi skal holde varmen i det. Det var nok min vigtigste, men jeg vil lige, nu sagde jeg det her med bløde pakker, men den her er jo også en lille smule blød. Sådan en snor her ønsker jeg mig faktisk også. Hvis nogen lige vil give mig en lille ekstra ting, så skal de give mig sådan en her. Og det er en solbrillesnor, og det er jo sådan set ikke nogen revolution. Men den her, den er flydende. Det er en, jeg tror nok, der er neopren herinde i.
overtrukket med noget nylonsnor, sådan at den flyder, den holder brillerne flydende. Jeg har mere end en gang mistet et par svinedyre solbriller, fordi at, jeg ikke har haft sådan en snor i her. Og selvom jeg har haft en snor i, så er de sunket til bunds, der hvor jeg har tabt dem, hvis jeg har været ude en båd eller et eller andet. Med denne her snor her, jamen hvis du tager brillerne, så flyder den ovenpå. Og den kan godt få sin neutral farve, sort eller sådan noget, men man kunne også have den i sådan lidt, ønsker den i sådan lidt frisk farve her, så man faktisk kan se fyren, hvis den er faldet over bord, eller lander ned i noget mudret vand, eller driver ned ad åen med strømmen, så kan man følge den. Så sådan en lille solbrillesnor til 100 kroner, den kan redde ens 3.000 kroner solbriller mere end en gang, og det synes jeg er en fantastisk investering. Så jeg kunne godt finde en hel del flere ønsker herinde i butikken her, men det er nok lige de vigtigste, jeg skriver på min ønskeseddel i hvert fald. Og jeg håber, jeg får det hele, og så er det vel egentlig bare at sige rigtig glædelig jul derude. Håber, I får, hvad I ønsker jer. Tak.